Prøv lige at se, der er tre stearinlys. Der er tre af de der chiliplanter, der skal være tre. Der er kun to af de der stearinlys. Ja, men det har der altid været. Men der skal være tre af dem. Hvor helvede jeg... Så find dem til senere. God aften og velkommen til Angora by Night. Mit navn er Stefan Bunde. Jeg er praktikant på det her program og blev sat til at være vært i aften. Det er ikke med egen fri vilje, det er fordi min praktikantvejleder har truet mig med udsmidning af den uddannelse, jeg har påbegyndt. Så jeg er altså blevet tvunget til at sidde her som vært, selvom at det på ingen måde er opmærksomhed eller starfuckeri, der er noget, der huer mig. Men vi skal da prøve at få 20 minutter til at gå med ting, der er lidt mindre tåbelige, end det plejer her i det her program. Så jeg har tænkt mig, at vi skal debattere, hvorvidt man skal kremeres eller begraves som menneske. Og til at hjælpe mig med debatten, har jeg inviteret mine tidligere klassekammerater Stig og Palle. Skål! Velkommen til jer to. Tak. Og, som byer. Vi er... Mig og Stig, det er Palle. Gik i klasse sammen i folkeskolen i Haderslev. Jo, nemlig. Og det er... Det, der kommer nærmest på, hvad jeg kunne kalde venner, det er ikke, fordi jeg egentlig betragter dem som venner, men der er bare ikke andre at tage af i min verden, og vi ser nærmest ikke hinanden mere, fordi jeg har flyttet til Odense for at læse filosofi og journalistik, og I er blevet i Haderslev, men I kan jo lige præsentere jer selv. Haderslev, Haderslev, I kan bare præsentere jer selv lige. Ja, yeah. Det er det, Stig. Hvad hedder det? Stig er det her. Hvis jeg lige må sige noget, endelig når vi kommer på tv. De har engang trukket en hund, så hårdt i halen, den dør, altså. Åh, skal vi nu høre på den historie igen nu? Det er fandme rigtigt. Skål. Det var en gang, ikke, hvor vi var nede ved en, der havde hasse, for vi skulle ned og hente sådan nogle Magic Mushrooms, ikke? Ej, Magic Burst Mushrooms. Det er godt, det er svampe, ikke? Har I prøvet det? Nej, det skal I ikke prøve. Det er ikke godt. Så var vi derinde, så viser sig fandme, at prisen den er steget op til 100 kroner, ikke? Det giver vi bare overhovedet ikke give for, vel? Vi vandt til at give 80. Så stiger han på bordet. Hvad hedder det? Kan vi ikke bare lufte hunden? Kan vi ikke lufte? Hvis vi lufter Hasses hunden, ikke? Så kan vi få dem til den normale pris til 80, ikke? Så æger vi de svampe der, ikke? Så går vi tur. Ja, men du glemmer at sige, at vi tager flere, end vi plejer, ikke? Ja, vi kommer lige til at tage tre, ikke? Vi plejer normalt at tage en eller to, ikke? Så går vi tur med hunden, ikke? Og så begynder det virkelig godt, de der svampe der, ikke? Så lige pludselig, ikke? Så er det der sker. Bare se et Stig i ansigtet. Så den der hund der, så bliver den bare mega stor. Det er bare ligesom om, der var nogen, der tæt, og så bare pumpet luften ind. Bare blev med at pumpe luften ind. Så sådan, får jeg sådan en tanke med, at hvis der er, at man hiver den i halen, så man lukker luften ud, så man lukker luften ud af hunden. Så jeg hiver bare til, ikke? Bare til, man, og hunden den brøler bare op. Jeg svinger bare den der hund rundt, ikke? I halen, ikke? Ja. Så da vi kommer endelig, lige så kommer der lang tid, som jeg ikke kan huske, hvad der skete. Så da vi endelig står tilbage ved Hasse, så er den der hund, ikke? Så halen, den hænger bare i sådan en tynd tråd, ikke? Sådan en køgetråd. Og blodet, det fosser bare ud af en. Så bliver den savlivet. Ja. Jeg har forestillet mig, som sagt, at vi i aften skal debattere om, hvorvidt man skal kremeres eller begraves, og derfor har jeg bedt Stig og Palle om at lave en voxpop. Det er jo det her tv-format, som er utrolig overfladisk, og som på ingen måde perspektiverer emner. Jeg har ikke fået lov til at lave det 2-timers debatprogram med Johannes Møllehave. Og gav, Spiffen, nu er det bare kig at høre på. Så det er altså blevet til en voxpop, hvis Stig og Palle, og I kan selv lige sige... Det kan godt ske et spørgsmål, de ikke er så kommer helt, indslaget. Som man forventer. Så kommer indslaget her. Skål.